OneTake præsenteres i samarbejde med Elgiganten. Åh nej. Søtøj! Velkommen til OneTake Gear, hvor vi leverer månedens eller ugens gear nyheder på Sølvfadet! Sølvfadet! Det kunne faktisk være, kunne det ikke være sjovt at lave promoen på den? Jo, du skulle starte, du skulle køre ind. Nej, det gør jeg ikke. Vi er i gang nu. Hej og hjertelig velkommen til One Take Gear, programmet hvor vi snakker om ugens nyheder og sølvfad, og vi snakker gerne udenom. Man kan jo tale om, at du har regulært har hijacket programmet den her gang, for det er også dig, der klipper det. Jamen, det er det åbenbart. Han smider mig virkelig under bussen nu. Men ja, vi har nogle nyheder. Sådan er det jo at arbejde i det her firma, så skal man jo lave noget for føden. Ja, åbenbart. Nå, vi har været væk et lille stykke tid, og nu er det nyt årti, og der har været CS. What? Og vi var ikke til stede, og det har faktisk gået et lille øjeblik. Men vi skal ikke snydes for et par nyheder alligevel. Der er faktisk især to ting, som jeg er en lille smule begejstret for. Jeg er faktisk en lille smule meget begejstret for CS. Men det kommer vi til lige om lidt. Jeg kom i tanke om noget, vi har glemt. Spilquiz? Ja, præcis. Nej, techquiz. Techquiz. Gearquiz. Åh, dit svin, mand. Hvad laver du? Åh, gud. Okay, vi har glemt en quiz, og sådan er det. Jeg har faktisk en rigtig god idé. Hvad med, at vi laver, at I skal lave en tech-quiz til os? Så bliver det så næste uge, vi skal gætte den. Ja. Men der skal... Og så er det, så det, I skulle gøre, det er, at du skal sende en mail eller en privat besked til os på Facebook. Jeg vil faktisk foretrække en privat besked til os på Facebook, hvor I sender os fire hints til, hvad det er. Jamen, kan du også bare skrive det i kommentaren, så længe du bare ikke skriver svaret? Ej, jeg synes, det er fedt, at vi gør det privat. Er det måske rent? Ja. Så kan I andre også gætte med, det er selvfølgelig rigtigt. Så kan vi begge to gætte med. Ja, tak. Så skal jeg selvfølgelig bare lade være med at kigge på alle hensene fra starten af. Men det bliver stadig lidt, hvis vi begge det betyder, kender, ej, så længe jeg ikke kender svaret, kan man jo så sige. Nu brainer vi meget, men det betyder, at hvis du slet ikke kigger på alle hensene, så kunne de jo starte med et reelt hint, og så længere nede, så bliver det bare noget røv. Hvad hvis det er bare decideret hadbeskeder? Hint nummer 1. Jeg hader dig. Jamen, hint nummer 2. Vil du ikke bare dø i en ildebrand? Nej, det er godt, selvfølgelig aldrig godt indhold, godt indhold. Nej, I er søde. Lad os komme videre. Vi spiller tiden selv, der går 2 minutter allerede på det her lort. Du ved, vi spiller mere tid, du snakker om, vi spiller tid. Ligesom jeg snakker om det nu, så spiller vi endnu mere tid. Jeg siger, hvad de tænker. Har I set CES? Det super håber jeg ikke, for nu spoiler vi. Lad os starte med den første nyhed, som nok også var en af de mest overraskende nyheder. Ja. Og det er, at Sony, de har lavet en bil. De har sgu lavet en bil. Den skulle være, det er en prototype, som formentlig aldrig kommer i rigtig produktion. Den er sådan set noget mere tættere på at være en reel bil end så mange andre. Jamen det er det. Jeg tror ikke konceptbiler. Det er ikke en prototyp. Ja, det er det. Jamen jeg tror også, kan de det ikke lidt begge dele? Jeg synes, jeg så et sted. Det er også det, der er lidt mærkeligt. Men det er det, fordi det bliver formentlig aldrig til noget. Men den skulle være efter sigende fuldt funktionel. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har fået lov til at køre den, men den skulle være mulig at køre den. Og generelt sådan den måde, det er en fancy. Jeg går ud fra den elbil, jeg har faktisk ikke tjekket. Det må ikke være. Vi bor i fremtiden. Men altså, ideen med den er, at de har taget alle de teknologier, som Sony allerede laver i forvejen. Du ved, som f.eks. kameraer især og den slags. Ja, ligesom, du ved, og sensorer. Fylde en hel bil op med det. Og det er faktisk en givet sig selv. Interfacet inden skulle faktisk være ret fedt. Ja, rimelig og færdigt. Ja, virkelig ret færdigt, ja. Ja, men du må ikke få den. Nej, det må du ikke. Den kommer ikke til at blive sådan. Men måske. Det er bare sådan en, de laver ligesom et weird flex. Jamen det er det. Men det er der meget af i bilindustrien. Nu er det bare sjovt. Nu Sony også. Ja. Du også ved, de har jo ikke selv lavet bilen som sådan, de har bare gået i samarbejde med et firma, hvor de ligesom selv har leveret deres take, og så er det andet firma, der har lavet bilen omkring det. Det der synes jeg tænker lidt synd for den, er der ikke bare... Vil det ikke være fedt, hvis det bare var en PlayStation-bil? PS Car. Bare og så formet som en PlayStation. Ja, det kunne også være. Men jeg tænkte, det var bare sejt at have en bil, men med et PlayStation-logo på foran. Det kunne også være, at det havde været ballsy, hvis de bare har formet den som den nye PlayStation 5, og så bare, når de skal afsløre PlayStation 5, så er det bare sådan en overdimensioneret PlayStation 5. Jeg tænkte bare, hvis du puttede hjul på en PS4, så er det bare lige en slags tank eller et eller andet. En rullende toaster. Nej, det er PlayStation 3, jeg tænker på. Ej, men lad os rykke videre til noget andet. Det er en af de nye trends, der er. Det er jo det her med, at det var jo foldbare telefoner. Ja. Og så virker det også til, at vi snart kommer til at få foldbare bærbare, eller foldbare skærme med foldbare skærme. Det er jo sjovt, for det kan man allerede. Ja, tak. Ja. Og det virker altså egentlig meget smart. Det var for eksempel, jeg mener, var det ikke ThinkPad'en, hvor der også var sådan en lille smart tastatur, man lige kunne lægge ind imellem? Jo, det er også det. Jeg ved, hvad den hedder. ThinkPad X1 Fold, ja. Som også er, men det er jo, det er bare en stor foldbar telefon.
og så kan du sætte en lille magnetisk tastatur ovenpå. Men og så med så ligner det Windows. Jamen det er det, og så ligner det, så er det bare en lille bærbar. Men det er lidt, jeg tror bare folk, de der PC-manufacturer, de kaster lort på væggen, og så ser vi, hvad der sidder fast. Ja. For det virker. Men altså, det er meget fedt, at de mindst eksperimenterer lidt kontra andre industrier, der måske godt kunne have lidt mere behov for at prøve ting af. Smartphones. Men altså, det fede er jo så, så kan man sige, hvis du bruger nogle bærbare, så kan du folde den ud, knække den over, og så er det en stor tablet. Ja. Men resten af tiden, så er det måske lidt her til. Ja. Nu kommer vi til den første ting, som jeg synes personligt var rigtig spændende. Mm-hmm. Og som jeg også har lavet et indslag om ind på Pixel TV. Jeg ser det. I skal også se det. Alienware UFO-konceptet. Mm-hmm. Som hvis du forestiller dig en Nintendo Switch, og så fjerner du alle de nedrende ting ved den. For eksempel, at den ikke kan spille PC-spil, og at den... Jeg synes, du sætter forventninger. Okay. At ladeporten sidder på toppen i stedet for bunden, så det man kan bruge den, imens den lader. Det er virkelig fedt. Og at den har en ordentlig størrelse af skærm. Og controller, der ikke gør, at man får ondt i fingrene efter 10 minutter. Det, ja, okay. Det kan godt være, at der har store hænder. Ej, de kunne godt være bedre, det er. Og forhåbentlig heller ikke noget drift. Joy-Con drift. Åh, ja, selvfølgelig. Men altså, grundlæggende set, så minder jo Alienware's UFO-koncept, som ikke er sat til salg og ikke har nogen nødvendigvis planer om. Sat til salg og ikke været et rigtigt produkt. Disclaimer. Det minder meget om en Nintendo Switch, fordi du har den samme idé med, at du har en central enhed, hvor der er en skærm i, og alle og du kan pille controllerne fra på samme måde. Du, du kan pille controlleren af, du kan sætte den op på bordet. Den har en federe kickstand, vil jeg egentlig også lige sige. Den minder lidt om, nej, det vil ikke rigtig om servicen alligevel. Men... Nej, kickstanden er omvendt. Ja, det er det, altså. Du ved, i stedet for, at den gør sådan der, så gør den sådan der. Så du kan rent faktisk justere den, plus den ser meget mere stabil ud. Men, det er ikke noget sådan en lille flimsy lille ting, lille som flimsy. Nintendo kalder en dårlig undskyldning for en kickstand holder. Og så er det en bad, så er det en bad gamer PC. Og var det ikke noget med skærmen går helt op til 1440 eller sådan noget der? Eller sådan, at den kan køre, fordi den... Det er i hvert fald højere opløsning. Jamen det er også det. Jeg synes bare, det lød voldsomt i forhold til, det er en ret lille skærm. Men, og du kan selvfølgelig også sætte den til, du kan selvfølgelig dock den, ligesom en Switch, og så sætte din... Der er ikke en dock som sådan. Ikke en, du sætter jo bare et USB-type C-kabel. Ja, det er jo det er også en slags dock, ikke? Og du ikke, det er en lille computer. Du er ikke til at købe den med en dock, eller bruge en specifik dock, ligesom du er med en Switch. Har de sagt, at man kan bruge den? Fordi det er jo, den køber bare Windows, ikke? Ja, bare Windows. De har sådan et sjovt system, hvad kan man sige, som ligesom passer til de der controller, hvor du har din spil i. Nej, det er bare Windows. Jamen, jeg synes, jeg så... Ja, jeg tror måske, de har måske lavet en launcher. Du har en launcher, launcher, det er det, jeg tænker på. Det giver også meget god mening. Hvis du ikke gider at bruge Steam Big Picture, som ellers også giver ret god mening til det. Så kan du bruge det. Ja. Men det skulle sgu et meget godt alternativ. Eller hvad, jeg ved ikke. Nu må vi se, hvad fanden det koster. De har ikke sagt noget om speksen eller noget som helst. Nej. Men, udover at der sidder en 10. generations Intel-processor i. Nå, og der sidder ikke noget dedikeret grafikkort i. Det er Integrated Graphics. Okay. Så man ikke det er en 10. generations Intel-CPU. Ja, altså den kører Rocket League bedre end en Switch gør. Det er også meget lavebare at sætte. Ja, men for lidt mere... Softcore gaming, så skal vi snakke lidt mere hardcore gaming. Okay. Fordi du ved, da man gik fra 60 Hz skærme, fladskærme til 120 Hz, wow. Det var en ret stor forskel. Og det var også ligesom dengang ved Samsung 2233 RZ-skærmen, den ligesom gjorde det viable at bruge en fladskærm, i stedet for, og nu tror jeg ikke af egne ører, en CRT-skærm. What? Der er nok også nogen, der bare ikke ved, hvad du snakker om. Det er et billedrørs TV. Ja, det gør man. Et billedrørs skærm. Ja. Det er jo ikke et TV, det er en skærm. Det er en computerskærm, men i stedet for, at den er tynd, så er den... Ja, og det er lækkert. Og den er hurtig. Den er responsiv, vil nogen sige. Det var det indledende ligesom store hop, der var. Mm-hmm. Så fik vi 144 Hz skærme og 1440p. Og så fik vi 240 Hz skærme. Og nu er der så ligesom kommet det næste hop. Som jeg tror måske er fair nok at sige, måske det må lige kende lidt. For det er nemlig 360 Hz skærm. Det er et flot tal. Er det ikke meget godt? Det er et højt tal. Men ja. Ja. Altså det kan være. Men altså du ved, hvis du spiller du ved, CSGO. Og du er super god til det. Og har en computer, der kan køre omkring mindst 360 fps. Så er det måske okay. Altså, det er nok ikke noget, hvis du har en 240 Hz skærm, så virker det måske lidt fjollet at gå ud og opgradere. Men noget andet, du kan opgradere til, tænker jeg. Ja, så lige det, du fik mig. Så du, hvad jeg gjorde der. Kører på skinner, det her. Det er en ny skærm fra Samsung af, hvor jeg har den gamle udgave af den. Og jeg har også testet den gamle udgave. Ja. Det var den, der hedder Samsung CHG9. Nu har de så ændret navnet en lille smule på den og designet. Nu hedder det en Samsung Odyssey G9. Og den ligner jo nærmest noget straight out of Star Trek. Den er sgu meget... Jeg synes, det ligner...
det ligner lidt sådan en computergenereret billede, det der de viser. Det er det muligvis også, men det, er det, også, det, det ser ikke... jeg vil gerne se, hvordan det der lys ser ud i virkeligheden. Og det er så lidt mere... Det, det ja. Ligesom er, det er... Sci-fi. Det er en ultra-wide skærm med 32.9, så det betyder, at de har taget to 16.9 skærme og sat dem sammen. Og så selvfølgelig ud med en streg imellem. Ja, det og så er den også der med curved. Mm-hmm. Og nu er den endnu mere curved, end den har været tidligere. Og de har forbedret opløsningen, de har gjort den mere curved. Og de har også oppet refresh rate'en. Ja, så nu er den 240 Hz i stedet for 120? 144, tror jeg. Det er sådan et skævt tal. Kan vi også lade være med at bruge det? Jo. Samsung er en af de eneste, der holder rigtig liv i kurvet display gimmicken. Jeg synes man så det meget i en periode, så gik det lidt væk, men altså det ser sejt ud det der. Så den har en 1000R curvature, altså ligesom hvor meget den buer. Åh, ja. Og så er den også G-Sync kompatibel nu. Wow. Ja, så den har en opløsning på 5120x1440. Og så har den også bedre HDR-support. Nu har den HDR 1000. Jeg er ikke så god til HDR-standarder. Det betyder, at den har, når HDR 1000 betyder bare, at den kan opnå en peak brightness på 1000 nits. Oh. Så nu er du med. Det kan vi jo. Jamen, det forstår jeg. Nej, men altså, nits, det er ligesom den måde, man måler ja, lys-outputtet. Ja. Ja, du måler, hvor meget lys, der kan komme ud af skærmen. Mm-hmm. Og så ligesom, der er mange skærme, de kan nå måske 300 nits, eller 400 nits, eller måske 600 nits. Vi gør lige nits. Og så det er ligesom peak brightness, kalder man det. Og det er ligesom, når du bruger HDR, så en af de ting, der ligesom er ved det, at de ting, der skal være virkelig blændende, for eksempel, hvis du kigger direkte på en sol, det er ligesom, det er det, den bruger til det. Mm. Hvis du gerne vil have en lidt mindre udgave, så kommer den også. Det kommer i 49 tommer, som er det også det, jeg har. Og så kommer den også i en 32 tommer og en 27 tommer. Men det er stadig alle de modeller, det er stadigvæk bare en 2.16.9 skærm, ikke? Nej, det tror jeg ikke. Nogle er smallere måske. Ja. Ja, okay. Jeg kunne forestille mig, at en 27 tommer ikke vil være. Det er, så bliver ja, det er selvfølgelig rigtigt, så er det ja, gennem. Ja. Det er nok mere sådan almindelige aspect ratios. Væk. Jeg tror det største issue med at med dem her, der er så mange pixel, at det er virkelig svært at drive. Især hvis du gerne vil have lidt ordentlig kvalitet. Mm. For eksempel, jeg har brugt meget til at spille Modern Warfare på. Ja. Og selv med 2080 Ti, der får jeg ikke meget mere end 100 fps, når jeg udnytter det fulde. Ja, ja. Og det er kun med 1080p gange 2. Så det er kun, hvad det er, 3840 gange 1080. Men er der overhovedet mange, hvor mange spil udnytter, at man kan udnytte, at man bruger sådan en bred skærm? De fleste spil, faktisk. Ja. Altså, det er ikke altid, det virker 100%, men de fleste sådan nyere spil i hvert fald. For det tænker jeg, så kunne man komme efter det, hvis den så bare kunne... Det er jo en ting, man kan se i min video om. Ja, det burde de jo faktisk. Jeg skal ikke give det hele væk. Den er det virker i CS, det virker i Control, det virker i Red Dead Redemption Minecraft. 2. Det virker måske i Minecraft. Jeg har faktisk ikke prøvet det. det virker i Modern Warfare, hvor det faktisk virker rigtig godt. Og Rage 2 og Wolfenstein Youngblood, hvor der også er kommet Rage Racing support i Wolfenstein Youngblood. Okay. Ikke det hedder, den dumpster fire et spil. Nu vi snakker om lang tid, nu bliver man så kommet videre. Jeg synes vi snakker om noget rigtig vigtigt nu, fordi det er en af de også sådan lidt anderledes nyheder. Ja, det er at nu kan du få dig en vandhane, som du kan snakke til, hvis du nu er ensom. Så du nu har det ultimative smart home og tænker, hvad nu hvis jeg virkelig gerne skal bruge lige nøjagtigt 2 kopper vand? Ikke mere, jeg skal bruge 2 kopper vand. Og så redder vi planeten jo. Så kan du sige, okay, jeg vil gerne have, kan du ikke spise vandhane om 2 kopper vand? Jo tak, nu skal jeg ikke noget om det. Og så kan du lige sådan en sensor på toppen, hvor du lige kan vifte hånden fra, og så dispenser den 2 kopper vand til dig. Det, altså i den demo, jeg har set, der så det bare super besærligt. Man kan ikke, skal man vifte hånden? Du kan fordi ellers så ved du ikke, hvornår den skal gøre det. Ja, det er selvfølgelig. For jeg troede, man kunne prank folk. Fordi hvis der nu var nogen, der stod... Er det også sådan en smart vask, der kan bruge kogende vand og sådan noget? Det tror jeg ikke. Fordi så kunne du prank, hvis nogen stod og vaskede hænder og så sige... Alexa, kogende vand nu! Og så... Alexa. Jeg må ikke sige det jo. Så trigger du. Men jeg glemmer, man ikke skal sige hej til hende. Det, der er det bare... Du må ikke sige hej, siger. Nej, men Alexa er ikke så god. Support i Danmark. Det er rigtigt. Alexa er lidt ligegyldig i Danmark. Men vi kan godt, det kunne også være sjovt, hvis vi kunne aktivere folks. Okay, Google. Hvordan er vejret i morgen? Du,
skal du bare noget mere edgy end det der. Ej, du har selvfølgelig headset på, når du hører det her, så du er på den sikre side. Jeg så faktisk, der var en streamer, der var, at han havde højtaler på, og så lavede de donationer, hvor de fik hans Google Home højtaler til at reagere på det, hvor han også fik den til de fik den til at ringe til, du ved, 112 og sådan noget. Dags. Den er altid god, den får og de prøvede på at få hans telefonnummer og adresse og sådan noget, der var sådan, det hedder, okay Google, hvad er mit telefonnummer? Og så ville bare sige det? Okay, det skulle sgu da smart. Det, det lykkedes dem ikke. Google, okay Google, hvad er min bankkonto? Hvad er mine bankoplysninger? Ja, det er det. Hvad er mit CPR-nummer? Okay, så det er, hvis I vil have vand, og I vil snakke til vandhænen, så er det sgu meget fedt. Apropos sådan et lidt fjollede ting, så er der en anden ting, som med stor garanti aldrig kommer til Danmark. Ikke så pisse. Det er noget, der hedder DNA-nudge. Og tanken det er, at du har sådan en wristband på, og så når du går rundt og shopper, så kan du scanne barcoden på tingen, og så kan du se, om det ud fra din DNA-profil er noget, der er sundt for dig. Okay. Man går ikke bare på sundt. Så det kan være, at McDonald's det er sundt for nogen? Og der har du ikke nogen stregkoder, du kan scanne, ja. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Der er du on your own. Damn. Jamen ja, hvis du... Skal vi komme videre til noget, der rent faktisk er spændende? Okay, vi kan godt. OnePlus viser jo deres nye koncepttelefon frem. Der er mange koncepter på CES, ja. Men sådan lidt. Og altså, jeg rent personligt kan jeg ret godt lide designet. Det er sådan lidt specielt med det der sådan farvelæder. Minder det ikke også noget, at læderen har de så ikke lavet, men de har lavet det samme med McLaren, det har de så gjort før, ja. I den samme orange farve. Og det giver jo meget god mening, at de lavede det med McLaren, for at de sådan var lavet det som top of the top of the line. Ja, ja. Top of the top line. Top of the top line. Top. Men det er en telefon, jeg ved faktisk ikke rigtig, jeg må indrømme, jeg ved ikke rigtig noget om den, udover. Ja, altså, den primære ting ved det der, at nu har de lavet det sådan, at du kan skjule kameraerne på bagsiden med et lille noget elektronisk glas, eller også kalde det. Det er ligesom gemt bag en lille plade glas, og så kan den ligesom bare, så kan den lige gemme dem, ikke? Ligesom også, at man kunne få sådan nogle Windows-paneler og sådan noget, hvor du kan have et elektronisk, hvad hedder det, Windows... Hvad kalder man det? Hvad hedder det? Ting, du ruller fra vinduet? Ja. Gardiner. Elektroniske gardiner. Nå, jeg troede, det var med high-tech, hvor du lige læste. Ligesom også stod for eksempel i et mødelokale, ja. Et eller andet firma, så du gør, at man ikke kan se ind og sådan noget. Mm. Men her så ligesom, så gør det bare, at man ikke kan se kameraet. Ja. Du kan jo sådan set, du kan faktisk godt se det en lille smule. Ja, hvis, men, efter scene, så hvis det er, at du ser det fra en helt rigtig vinkel af, så kan du godt. Hvis du bare kigger lige på. Jamen, du kigger også på det her billede, der kan man faktisk godt egentlig det. Men det er også det er jo lidt en gimmick. Det er da meget sjovt. Noget, der ikke er en gimmick ved det, det er, mm-hmm. at du kan bruge det som et ND-filter. Det er jo rigtigt nok, ja. Det havde jeg glemt, sådan noget, ja. Og det er ligesom, du ved, fordelen ved et ND-filter, det er, du ved, at du kan bruge den til ligesom, at dæmpe lys, når du er udenfor, så du får noget mere depth of field. Ja. En shallower depth of field. Hvis du for eksempel tager et billede op af en super lys himmel med solen, som er, ja. Så kan du ligesom bruge den til at blande lidt ned. Og vi tager lige et par lynhurtige nyheder, som vi bare lige hopper og hælder lidt og elefanten over, fordi vi skal bruge resten af tiden til at snakke om hardware nærmest. Nej, det er rigtigt. Vi bliver så En lille hurtig kort nyhed, det er, at Apple måske overvejer at lave en gaming-computer. Det lyder som en dårlig idé. Altså, og den kommer til at starte. Samme pris som Mac Pro'en, så vi snakker $5,000. Dyrt. Der er blevet leaked en masse stats på Xbox Series X, der måske viser, at den er betydeligt kraftigere end PlayStation 5, mm-hmm. og så måske også lidt dyrere. Så skal vi se, om de kommer til at lave samme fejl, som de gjorde i starten af Xbox One og PS4-æraen. Altså, det kunne vel også nå. De kan vel måske nå at lave en. Det her er vores gode Xbox, og det er vores knap så gode Xbox. Hvis de så laver en, der knap så god, så er meget dårligere end PS5'eren, og så også... Ja. Er det samme pris, eller? Ja, det ved jeg ikke. Jeg er lidt skeptisk. Den er svær. Jeg vil gerne se de konsoller. Jeg gider ikke... Noget, du kan prøve af lige nu til gengæld, hvis det er, at du er Xbox Insider-medlem, det er så ret lige til, det er, at du kan lave konsol-streaming fra din Xbox One-konsol til din Android-telefon eller tablet, hvis du har en Xbox-controller med Bluetooth. Hold da helt fast. Så hopper vi over. Jeg tror faktisk, det er faktisk så sej en ting, det her, det snakker vi om næste uge. Det er det her med sådan en kontaktlinse. Nej, jeg tror bare, du ville tease den. Computer på øjet. Det er Google Glass, men ind i øjet. Ja tak. Helt ind i øjet. Og så er noget masser af læk omkring Samsung S20. Det gider vi ikke snakke om. Lad os snakke om noget hardware. Okay. Fordi det er jo ikke helt tilfældigt, at vi lægger det her program op om tirsdagen i den her uge. Jeg savner dig, ikke? Hvis der er, at HR altså rent faktisk har klippet det til tiden. Jeg kan jo bare klippe ud, at du lige sagde tirsdag, og så smider du noget ned. Nej, men klipper ikke one take. Nej, jeg dopper dig. De ligger jo ikke mærke til det. Du bliver mig bare, eller sådan noget. Jeg er jo så god til det, så I ser det slet ikke. Jeg har klippet det. Jeg synes, nu vi snakker bare om det. Jeg har ikke lagt mærke til, at jeg har klippet hele vejen igennem. Jeg har ikke set det skid. Er det ikke vildt? vi har noget hardware. Ja.
Der er en mus. Lad os starte med den første mus, og det er ligesom der sådan, hvad skal vi kalde det, en... hvad hedder det? En low entry level mus. Det er en Rival 3, og den har masser af AGB. Og så har den også en ret forholdsvis lav pris på omkring 300 kroner, tror jeg det er. Og så, ja, altså... En af de ting, der kan være ved sådan ret billige mus, er, at de kan føles virkelig billige, og sensoren kan være virkelig dårlig. Men jeg synes faktisk, at sensoren er formidabel i den her, og normalt bruger jeg en Sensei 10, som koster vildt det dobbelte. Og jeg har ikke kunne mærke nogen nævneværdig forskel på sensoren imellem den og den der. Det er sgu meget fedt. Og det er også sådan lidt det er high-grade plastik, vil jeg mærke. Men, ja. Men så det der... Det er selvfølgelig en plastik. Men det kunne være meget værre. Det føles overfladen meget er ikke helt så sexet som på Sensei 10, som jeg faktisk har lige her. Mm-hmm. Men det er også... Det er, jeg gad ikke få ledningen ud, nu så jeg det. Ej, fuck. men det er jo, man får, og det kunne være meget værre, så det er faktisk meget lækkert. Og du ved også, en anden ting også bemærket, det er sådan lidt skarpere kanter, der på de her knapper på siden. Mm. Der kan det lidt bedre lide dem på Sensei 10, men det er sådan det er små ting. Hvis man lige vil spare penge, så er det måske en meget god måde at gøre det på. Apropos det der med at spare penge, så kunne man jo overveje et tastatur, som den der ligger lige her. Lad os lige lægge den med fjernsynet her i vejen. Den her, det er også et andet nyt produkt, der også bliver annonceret i dag. Jeg tror, jeg... Hvad er den slået? Er den min, der slået? Det er min, den er. Det er den nye Apex 3. Kan du se et pattern? Der er ikke mekaniske taster i, der er i stedet for membranske taster. Faktisk noget, jeg har været ret pjatter med, fordi du ved, de larmer noget mindre, og så er de også mere sådan, beskyttende over for vand. Det er IP32 klassificeret. Det synes jeg er lækkert. Jeg kan godt lide, for jeg kan faktisk bedst lide noget, der plejer at være på bærbar. Sådan chiclet style. Og jeg synes, det kan godt lide, det ikke er så, hvad kan man sige, markant tryk en, på en måde. Ting, der oftest er med de her sådan lidt billigere tastaturer, det er, at, ved, at der er ikke per key RGB, det er der heller ikke den her. Men du, normaltvis, så er det kun sådan med, at så har du 4 zoner eller sådan noget. Mm. Men her er der så 10 zoner. Wow. Så det er lige flottet så lidt. Det er jo lækkert. Og du ved, den har også generelt alle de samme features, som er hele vejen op til Pro, du ved, med der er magnetiske wrist rest og dedikerede knapper til mediestyring med at skrue ned for lyd og alt sådan noget. Og flip op og kabelføring om bagpå og sådan noget. Det er ligesom, der er rigtig mange features, som går igen, uanset om du tager den allerbilligste eller den allerdyreste. Hmm. Men apropos det med lidt dyrere, nu er segwaysen er god i dag. Apex 5 hedder den der. Mm-hmm. Og der, det du ligesom tilføjer ved den, det er, at du får en OLED-skærm. Ligesom du også er på resten af de dyre, og så får du også per key lighting, altså du ved, per individuel belysning af hver knap. Hmm. Og så får du mekaniske taster i stedet for membran. Så der er... Nå, nu er det min, jeg skulle se, så trykker jeg lige. Ja. Så de har noget med at klik. Der er lyd og på. Og de svarer lidt til den blå mekaniske switch. Mm-hmm. Og det er sådan, det er SteelSeries' egne switch. Og så er der så, hvis du gerne vil opgradere videre, så er der sådan nogen som... hvad hedder Apex 7, mm-hmm. som er ligesom, hvor der også er ting som en USB-port i, som ligesom kan lave USB pass-through. Og så er der Apex Pro, som er ligesom top of the line, hvor du får Omnipoint switches. Fint skal det være. Ja. Oh. Så er generelt nogle ret fine tastaturer. Hvis du gerne vil have 10 keyless uden numpad på, så skal du lige lænde opad. De starter først ved Apex 7. Der er begge de her to fås kunden i kun i full size. Mm. Og så hvis du lige snakker om den her, så finder jeg lige priserne på den. Ej, skide godt. sidst vi var på skærmen, så fik vi lige teaset, at jeg skulle sidde og tage en lille hurtig anmeldelse af Astro C40, husker jeg rigtigt. Det er det, når de kalder noget metal, så bliver det svært at huske. Jo, den er god nok. Det står faktisk også på controller. Men det er en pro control, turneringscontroller, hvad skal man kalde det, der virker til PS4 og PC. Og den er sgu, den starter i en dyr ende. Det er 1500 kroner, den kører ved. Ja, men den det gør er, de der controller generelt. Den er sgu meget lækker, det må jeg sige. Det er også, ja, i den grad high-grade plastik, eller hvad kan man sige, det er sådan lidt rubberized, hvad skal man kalde det. Ja, det har sådan en soft touch behandling. Det føles sgu meget lækkert. Og så er den store gimmick, nu fik jeg også snart med det sidste. Jeg har fucking glemt skruetrækker. Oh nej. Ej, akavet. Prøv at forestille dig, at man kan ændre layoutet. Så hvis du gerne vil have et godt layout, hvor du har den her analog styrepind heroppe. Ej, det er for sjovt. Ej, okay. Ligesom en Xbox, så kan du gøre det. Eller hvis du er syg i hovedet og gerne vil have dem begge to herovre, så kan du måske også gøre det. Det ved jeg faktisk. Ja, det kan du faktisk godt, men det giver ikke noget mening. Det giver ikke meget mening. Ja, hvis du godt kan lide, hvis du har et eller andet spil, hvor du skal sidde sådan her og spille med begge analog herovre.
så er det vel der fedt for. Og så er der selvfølgelig også paddles her bagpå. Det er fedt. Dem har jeg faktisk, jeg har prøvet at spille lidt med dem, og jeg har aldrig været så vild med det. Blandt andet Elite Controlleren for Xbox, de har jo fucking fire af dem bagpå. Jeg er ikke paddle med paddles. Nej, men jeg synes det er også svært, men når der er kun én i hver side her. Og de har et rimelig godt tryk. Jeg synes faktisk det her fungerede meget godt. Og det var meget sjældent, jeg gjorde det ved et uheld. Tror du, at det nye tilbehør til PS4-controlleren er et tegn på, at vi får paddles som standard på PlayStation 5-controlleren? Jeg tror nogle gange sådan nogle nørder som os. Jeg tror godt, vi har tendens til lidt at glemme, at der er masser, der ikke går lige så meget op i det. Og jeg tror virkelig, at man bliver svært med det. Nogle plebs? Måske nogle plebs. Nej, de er søde, man. Men jeg tror bare, det forventer lidt meget af folk. Den her koster 40 euro eller ca. 300 kroner. Apex 3-tastaturet, det står til 79 euro, mm-hmm. Og Apex 5, den står til 129,99 euro. Hmm. Køb den i din lokale hardware pusher. Steel pusher. Ja. Men den fede controller, den er dyr. Vi skal holde tiden. Åh, ja. Husk nu er det løb kørt. Send en quiz til os på Facebook, hvis I har lyst. Eller på, kan man sende en privatbesked til os på Instagram? Hvis vi bruger jeres quiz, så er det værd, at der følger en lille belønning med. Hold kæft, en teaser. Det er en god teaser. Så må vi jo se, om OneTech vender tilbage på lørdag, eller først på lørdag i næste uge. Åh, ja. Jeg øver det væk i 3 uger. Så er det ikke mere. Det må vi se på. Vi elsker jer. Men tak fordi I gad så med i hvert fald. Og husk også at lytte til os som podcast. Lyt til os, mens I kan bil. Det er ikke så godt, der med video. Det er farligt. Nå, okay, du må gerne lytte til os, hvis du laver andet end at køre bil. Du skal ikke se på os, imens du kører bil. Det er farligt. Ja. Det kan Philip tale med på. Det er sgu noget uheldigt noget. Nå, men tak i hvert fald, og så have det bare så dejligt. Tak skal du have.